Yes. Så skete der sgu noget. Ja. Lad os se, om der er nogen. Nej, der var lige en mark der lige ved siden af, dog. Der skal dyrkes. Ui, jeg har lige en pløjning på 200.000 på mark 23, det er 10 hektar. Okay. Ui. Jeg tror bare, jeg tager min dyrkning. Jeg skal tjene lidt knaster. Wow. Jeg så se dig dog for helvede, mand. Jeg kører med bred last. Laver du lige en kaos der? Ej, jeg nå, ham min på fortov, han måtte da springe for livet, mand. Så for satan, hvad fanden det der kom der? På en ko og på... Øj, nu kommer fuglene, mand. Det kører bare. Det skal da godt. Det mig altså sætte ned, så den skal så på marken. Ja, for satan. Det går helt galt nu. Ja. Så kører det også allerbedst, jo. Ja. Det skal også gå galt, for det gør godt. Ja, det er det. Ja. For satan. Hvad for en kontrakt har du taget? Hvad? Hvad for en kontrakt har du taget?
Var nemlig en dyrkning. Vi har kun en 4 meter hav, jo. Ja, den trækker 150 hest. Ja. Det er jo helt vildt. Ja. Fiaten har 160. Ja. De skal lige ud og have tjent lidt, så den lige kan få 20 hest med. Mm-hmm. Jeg skal ikke engang, hvad det koster at opgradere den. 74.000, så jeg har lige lidt, jeg skal ud her. Det var det. Jordfræseren er også bare helt i bund. Ja. I 100% ødelagt. Ja. Det ser sgu da helt nok ud, mand. Hvad her nu? Sara, hun har købt nogle små traktorer ind på Reshopper. I de der små Sigo, de små. Ligesom, som jeg også har vist dig, de helt små der. Har hun fundet ind på Reshopper. Fandt hun nogle glas til skoblæsser. Og så fandt hun... Hvad anden var det? Nu fandt hun en Ford, knækstyret Ford, med sådan en ensilagevogn, sådan en lidt større model, hvor jeg har vognen selv, men jeg mangler Forden. Ja. Lige så stor som de andre. Og så fandt hun John Deere sæt. Ja. Med små traktorer. Ja. Med førerhus, og der var en lille
rundballpresser med 2 små rundballer. Ej, hvor nederen, man. Jeg glæder mig fandme til at se. Det kan jeg sætte mig op, så. Det var Så var der, og så var der en skovtransporter ja. med kran, også i de små modeller. Og så var der en lidt større, ligesom Forden. Ja. En John Deere med skovkran på. Okay. Så glæder mig til, at det kommer hjem. Det kan jeg sætte mig op, så. Altså, det bliver Du skal snart have udvidet derhjemme, hvis du skal have plads til det. Ja, men jeg har også tænkt, at vi er snart nødt til at flytte over det landskab. Ja, Jeg er begyndt at stable ind i mit ejerskab. ja, det er så godt. Det må du tage sig af. Ja, og så var der en hos John Deere, der var der en John Deere majtasker med os. Ja. I de små modeller med skærebord. Okay. Og lige den majtasker med skærebord, den har jeg i fuld indpakning. Stående i skabet. Okay. Så det bliver spændende, når det kommer hjem. Og så var der en hvad fanden var det? Det var en gaffel truck. Ja. I 2 røde. En lidt mindre, og så en, der er lidt større. Ja. Den lille, den var Sigo, og den anden, den kan jeg ikke huske, men de var ret pæne. Ja. Og så var der en gummiged. Var der også, hvor jeg mener, jeg har de 2 af dem. Den tredje har jeg ikke. Den var også, altså det blev fandme 510 kroner. Ja. John Deere, det var sådan set det, der kostede mest. Ja. Men den lille presser der, den er jeg godt nok spændt på at se. Det kan jeg godt forstå. Det er jo spændende, om den er funktionel, altså du ved. Jamen, det tror jeg ikke, den er. Men der er i hvert fald sådan, kan åbne bagsmængen, så ballen kan komme ud. Ja, lige meget. Så... Nå, lige på noget strøm på her til, at han kan være. Så kom der lidt power på. Altså, det glæder jeg mig til at se. Det kan jeg også finde. Og det skulle være intakt, det hele. Ja. Der var også nogle fint. Dem har jeg nogle stykker af, også med frontlæsser og sådan noget der. Ja. De var da ikke så dyre, men dem har jeg fandme da en del af. Ja. Jeg tænkte, at det kan sgu være lige meget. Men det er meget sjovt, når man sådan at gå og finde alle de ting med. Ja, det var det bare på Reshop, og hun sad og kiggede mig. Prøv at se, ej, hvad fanden, mand. Begynder man at kigge lidt. Bygge lidt mere op. Så Ja, det er noget, nu går vi sådan set i de der genbrugsbutikker her i livet også. Det handler, jeg skal ikke lige lade med at gå og kigge, fordi nu går du jo og samler der, så du finder man lige noget der, du kan bruge, eller et eller andet, man kan lide. Så. ja, eller noget du selv kan bruge. Ja, det er Start op på noget, ikke? Ja. Altså, jeg kan da også godt mærke, når vi går det ved sig også selv. Det gør hun også selv. Altså nu her, når vi går og kigger og sådan noget der, og tænker, okay, nu begynder vi sådan at kigge lidt efter de rigtige ting. Det der kan sælges, ikke? Ja, lige nøjagtigt. Og så det er godt nok lige lidt for dyrt. Kan det her sælges? Mavefornemmelsen er ikke helt med. Så nej, det kan jeg ikke. Nej. Så lader vi lortet være. Hvis det kan sælges, så køber vi det, og så sætter vi det til salg. Ja. Så nu har jeg så købt sådan en hvad fanden var det? Det var en... jeg har fået sådan 4 pillebit kopper. Ja. I 12 cm højde, og så er de 8,5 i bredden. Dem har jeg fået sammen med min julegave. Ja. Så dem, vi skulle ikke bruge dem til at sætte det salg og sådan noget der. Og så har jeg været i Røde Kors for et stykke tid siden og fundet sådan et hjerte smykkeskrin med glas og så i stål. Ja. Med mønstre i og sådan noget der. Der var der en, der skrev her til morgen, hun var interesseret i de kopper der. Ja.
Og så har hun så set det der smykkeskrin. Om hun så også kunne få det med, så ville hun så byde 1.500. Ja. Så var jeg inde og kigge til, 1.500, mand, der får hun nærmest det der smykkegrin gratis, ikke om? Ja, det er nøjagtigt. Det er jo, og samlet pris, så er det været 250 kroner. Ja. Ja, til 195, så er dit. Kom vi ned på, så fik hun lov til at købe det. Ja. Jeg har givet 15 kroner for det smykkeskrin. Ja. Han bliver da en god fortjeneste, så må jeg sige. Ja, og kopperne har jeg fået julegave. Jamen fedt. Ja. Hvad fanden? Alt kan sælges. Ja, det kan jeg det. Du kan sælge sand i Sahara, eller? Ja, det er lige før. Vi har også fået nogle skeer og sådan noget, altså fra min morfar af. Meget af det inden for min faster, som er gået bort. Som mor og far har været inde og dømt lejligheder og alt det der. Ja. Så har de været oppe og afleveret, og så har vi siddet og pusset lidt, og så har hun sat ind her nu starten af ugen her. Ja. Det var også fint nok. Så hvad her det nu på et tidspunkt, så hun sat ind til pring, sagde det, hvad fanden sker der, mand? Hun sad i stedet og var ved at sætte noget ind, og jeg førte billeder, og jeg tog billeder og sådan noget der. Så hvad fanden sker der, man fik at kigge? Jamen, du har da lige solgt 2 sæt. Det er 30 sekunder siden, jeg har sat dog. Ja, det er lige råd. Ja, fuck, man. Det er fuld pris. Det går stærkt. Ja, jamen det er sgu da fint. Ja. Så ind og finde det der, ind og finde det der, og det skal to forskellige steder hen. Det var lige for 130 kroner. Ja. Ja, men lidt, det skal også ret. Ja. Det går sæt med stærkt, mand. Ja. Nu skal vi snart til at kigge på nogle pet shops. Ja. Så lige for alle de huse, vi har. Så det der med pet shop her. Nu skal jeg lige tage et billede til dig her. Du tænker, fuck, det er vildt, mand. Og lige sendt det på Messenger. Ja. Det er kasser med pet shops. Der står lige hernede foran her. Ja. Er det små figurer, eller Ja, det er små figurer. Vi tager en op her. Det er alt muligt. Har vi... Hvad? Så skal min køre, så skal ikke se det. Nej, det er vores her, de river også bare ned for hylderne, de så, de kommer, og så skal vi sidde og sortere dem, når de kører hjem igen. Og så har vi... Jeg ved ikke, hvor mange huse vi har til de der. Jeg tror, vi har vel 15. Hus? Ja, legehuse til de der pet shop der. Hvad koster sådan noget? Altså, jeg vil sige så meget, at man er heldig, hvis man finder lot til gode penge. Og har lidt forstand på de modeller der. Så kan det godt svare sig. Men igen, man skal ikke, altså, jeg har det sådan, altså, hvis det er for dyrt, så gider jeg ikke have det. Det skal også være, at man kan
Man kan se, hvor man kan tjene pengene igen. Hvor store er de husdyr, de der dyr? Hvad har vi? Jeg så lige tager lige billede af en podcast her. Jeg har lige headsetet på strøm her. Lidt af den største, som står der, papkasse, bare lidt smallere i bredden, ikke? Ja, okay. Det er næsten samme størrelse. Spændende. Ja. Og ungerne er helt vilde, mand. Sidst, man, de tager alle husene, der sad og lege ind på tv-gulvet, mand. Og de hygge, og de leger, mand. Ja. Men så længe de hygger, så er det godt. Ja. Jo. Jeg var nede og i forgårs blev jeg afleveret 4 pakker. Ja. Og jeg afleverede 3 pakker i går. Jeg har 1 pakke i dag. Ja. Der er klar til afsendelse. Ja. Så det går stille og roligt. Ja. Jeg så hjælpe Christians mor med at... Hun har så hjemme, der hvor de bor til leje, så er det nedlagt, de bor til leje på. Ja. Der er den ene længe, den har hun loppemarked i. Okay. Men hun kan ikke rigtig magte det. Nej. Det der med at køre trailer op, og alt det, der kommer ikke rigtig nogen via kunder, og sådan noget der, så har vi sagt til hende, det er ikke ret langt derfra i nabobyen. Der er en, der har nogle haller, Ja. som han er det, der hedder Tisømarken. Ja. Det, der leger han jo små stande ud. Ja. Og det sagde vi så til hende, fordi vi har været dernede et par gange, og alt det der er jo altid kunder. Ja. Der er jo altid kunder dernede. Ja. Det er ikke ret stort, men der er sat med så mange, altså der kommer virkelig kunder hele tiden. Ja. Og kunderne kører ikke rigtig ud til hende. Okay. Og hun bor vel 3,5 km væk derfra. Ja. Så jeg prøver at køre op og se, hvad det er, du kan få en stand til. Ja. For hvis det er 800 kroner for 4 søndage, kan du bare tjene 200 kroner hver søndag. Ja. Så har du betalt din stand. Jeg skal lige have en soda, når jeg kommer tilbage lige. Yes, ja. Yes. Altså det skulle hun lige tænke over, alt det her og sådan og sådan. Altså, altså, hun kørte også på Kipo og alt det, så sagde jeg, altså, det er fint nok, der giver du 200 eller andet. Når vi kører på Kipo, og vi handler over for 200, så får vi det her, kan få det her gratis stempel. Ja. Og det gratis stempel, der skal du have 7 stempler. Ja. Så har du en gratis uge. Yes. Så vi har jo ligesom her, når vi har kørt, så har vi bare taget en og det hele der, så har hun haft til næsten en hel måned. Ja. Hvor hun har haft gratis, for at se om der er noget. Hun har lige fået solgt det, men ikke så meget, som hun havde håbet på. Men de tager jo 19% Okay. per vare, Ja. der bliver solgt, ikke? Ja. Og det er jo... eller når de afregner, så regner de 19% fra, og så ud af 1000 kroner, så får hun kun 8. Er det er
810 kroner, ikke? Ja. Det er jo, så kan man så sige, det er jo ikke meget. Nej. Hvor jeg så sagde, her der betaler du 800 kroner. Ja. Har din stand til at stå deroppe hele ugen. Du skal ikke pakke ned. Nej. Du skal bare møde op søndag kl. lidt i 10. Ja. Og så skal du bare åbne, og så er du klar fra kl. 10 til kl. 3. Ja. Koster 800 kroner om måneden. Og så er det bare et spørgsmål, om man gør sin plads så klar, så man kan, når der kommer kunder, at de ligesom, det er der, de kører hen. Eller der, de går ned og så køber, ikke? Ja, lige nok. Med billige varer, som kan komme af med det. Og hun skal bare sætte sine varer billige nok, så hun kan komme af med det. Så ikke at det går hen og bliver noget, hun ikke kommer af med. Så i morgen, der skal vi så ud og hjælpe hende med at tømme reoler. Ja. Og så mærke ned i de der kasser, så hun bare kan tage de kasser og tage med ud og så sætte op. Det er så hurtigt, at hende, der har standen nu her, hun får pakket sammen, fordi hun skal flytte op på en anden stand. Ja. Men den anden stand skal lige tømmes, for det er ham selv, der har den. Den skal lige tømmes, så hun kan flytte sine ting derop til, og så hun har flyttet sine ting, så kan Christians mor flytte ind. Ja. Så vi har lov lige at komme ud og hjælpe til med at få pakket, så hun kan flytte de reoler der. Så det er jo også fint nok. Ja, ja. Det er det. Jeg kan lige sætte min børskema for erhvervsforsikring, fik jeg sendt afsted i går. Ja. Så på et andet sendt afsted. Ja. Styr på det også. Ja. Så. Kommer de der gulls igen. De larmer af helvede til de måger der. Ja, har du lige så mange som jeg har? Ja, sådan er nok alle årene her. Så de tager meget længere om at finde ud af. Ja. Ja, der kommer de på kryds og på tværs, mand. Hold kæft, hvor de bare kommer, mand. Og det er fint nok lavet. Det er altså. Det er genialt. De har ligesom lidt mere liv. Spiller noget eller... Ja, det gør det. Ja, det kan jeg lige flyve rundt så. Så er det hele med deroppe igen. Jeg prøvede på den her mark, og nu er jeg sagde mig op og slås med et træ hernede. Nå. Det kører godt. Hvad satan, mand? Men jeg tænker, alle de der træer, vi slås med og sådan noget, jeg tænker, at dem prøver vi her hen over vinteren, til at vi kan få fældet. Ja, det. Og få skåret op og... Ja.
Få kørt til trælasten. Det er rigtigt. Men ja. Den vi ikke skal have på markerne, eller på ejendommen, eller... Det var også derfor, jeg tænkte med, at du skulle købe det stykke der hed... hvad fanden var det, den var? 8. Lige bag ryggen på dig der. Den skovstykke der. Ja. Det er 68. Det er 68. Og så kunne... Ja, det har jeg tænkt på. Så kunne man nemlig komme til Mark 13 deroppe. Ja. Ja, det er godt nok trælshed her bagved. Du kan næsten ikke komme op med noget som helst. Nej, præcis. Og det var det, jeg tænkte på. Så kunne vi nemlig lave vej op igennem der. Ja, lige nok. Men den kostede lige lidt. Det gør det. Og så tænkte jeg, at så kunne vi fælde træ og løbe over vinteren og alt sådan noget her. Og udvide. Men så skulle vi stadig mangle den her silo, der skulle stå et eller andet sted. Ja, lige nok. Men nu er nærgående, de må, synes jeg. Og det er en opdatering, de har fået. ja, det kan nok være. Yes. Ja.